Halløj. Jeg er et CO2-molekyle. Du kan nok ikke se mig, fordi jeg er meget lille. Men det gør ikke noget, for det er ikke det, der er vigtigt. Nu skal du se min rejse. Det her er havet. Her elsker jeg at være. Men selvfølgelig er jeg her kun en gang imellem. Og jeg kan jo selvfølgelig bare tage afsted, når jeg har lyst. Men hov, der bliver der lige optaget en alge. De fordømte alger. Nu kommer jeg jo ikke hjem til frokost. Nå, her kommer jeg nok til at hænge ud et stykke tid. Fuck, hvor er det nederen det her. Nu har jeg kraftedeme været her så længe. Jeg har fandme været her så længe, og jeg er begyndt at blive omdannet til noget sort stads. Kommer jeg ikke snart ud? Hvad sker der? Men nu bliver jeg jo samlet op. Yes! Nu kommer jeg væk herfra. Yes! Nu skal jeg ikke være her i flere millioner år længere. Og hvad er det for en lugt? Nej, lad være! Hold da fest. Nå, der er der hjemme igen. På en eller anden mærkelig måde er jeg åbenbart kommet tilbage. Det var da i hvert fald godt. Nå, jeg skal i hvert fald ikke tilbage til vandet igen, kan jeg godt fortælle jer. Nej, lad være. Jeg vil ikke væk igen. Nej, lad være. Nej, jeg bliver suget ind af græsset. Lad være. Det er fandme livet, var. Først blev man optaget af en åndssvag plante, og så blev man spist af en stor fed ko. Klar over mig, der stinker herinde, mand. Yes, jeg kom ud af den. Sådan. Nu skal jeg bare tilbage til... Nej, hvad er det her for noget? Nej, jeg råbte. Nej, du må ikke også dig. Forbandet det her liv. Jeg blev optaget et åndssvagt træ, og jeg var lige på vej ud. Og det er irriterende. Nej, den lugt genkender jeg. Lad være. Nej. Jeg brænder. Nej, hvor er det dejligt at være hjemme igen. Hold da fest, mand. Det gjorde næsten mere næst den her gang, end det gjorde før. For fanden, jeg skal aldrig ned på jorden igen, det kan jeg godt fortælle jer. Det eneste, der kan få mig ned herfra, det er, hvis der skulle ske noget regn eller et eller andet. Nej, det er skyerne, de er på vej. Nej!